det er lidt, det skal man ikke. Man skal bare tage det for, hvad det er. Det er sjov og ballade, og så skal man respektere de piger og tage dem alvorligt. Ja. Fordi for dem er det vigtigt, og det skal man huske. Jeg bliver nødt til at sige, Karen, du er egentlig ikke fan af nogen, men du har selv fan, blandt andet en fra Sønderjylland. Ja, men det er jo det. Jeg blev spurgt, det er jo ikke nogen hemmelighed, inden jeg var her. Og jeg har ikke rigtig været fan af nogen på den måde. Men jeg oplevede for første gang her i, fordi jeg er med i det program, husk bare for mig med den lyskanon. Og der oplevede jeg for første gang til bogmæssen, der kom der en yngre mand, som havde rejst helt fra Sønderjylland, fordi han gerne ville have et billede af mig og ham sammen. Og det fik han en til at tage. Og han har lagt ud på Facebook, og jeg ser ud af helvede. Men jeg er ligeglad, fordi det er den første og eneste fan, jeg nogensinde har haft. Det passer ikke, for jeg er også fan. Tak, og det er jeg også. Så. Jeg siger ikke noget overhovedet end det. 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 Jeg siger ikke noget overhovedet end det